Guddommelig sex. Så er vi her igen. Ja, det er vi. Og det er ved at være mange gange, vi har været her. Det er det. Men det er hyggeligt. Det er hyggeligt og sindssygt interessant. Ja, og det der er vigtigt, det er, at vi gerne vil sige tak til alle jer derude, der har givet rigtig flotte tilbagemeldinger. Men husk, hvis du har et tema, du gerne vil have belyst, kan du sende det ind på feedback@guddommeligsex.dk, og så vil Robert gå det igennem og inkorporere det i nogle spørgsmål. Helt sikkert. Alt, hvad I har af spørgsmål, fordi nu for eksempel, nu har vi lige haft mænd, og så er det jo ikke sådan, nu er vi færdige med mænd. Vi er jo en kompleks størrelse, der er mange ting, at vi kan tale ind i. Så sidder I med et eller andet, så skriv det endelig, og så tager vi på et eller andet tidspunkt hen ad vejen et program mere, hvor vi tager alle de spørgsmål op og går lidt mere i dybden med noget af det, som vi ikke har talt om måske. Ja, lige præcis. Og så lovede jeg jo, ja, lytterne, seerne, at fordi vi var lidt inde over homoseksualitet, at det skal vi lige tale lidt mere om, fordi det blev sådan lidt kort, lidt abrupt, og det er jo et følsomt emne. Det er alt det her omkring seksualitet. Ja. Så jeg synes bare, at det ville være enormt fedt at brede det lidt ud. Ja, og der er det jo igen, det er jo vigtigt, at lytteren lytter med sin egen sandhed, og ikke altid tager, hvad Merlin siger. De belyser det bare fra et andet sted. Præcis. Og hvis vi står et eller andet sted nede i en blindgyde, så er det ikke sikkert, at vi kan få øje på den løsning, de fortæller om. Nej. Men hvis man bare er lidt åben og siger, okay, der er måske en anden mulighed end lige min egen, og lad være med at dømme det. Fordi der er ingen tvivl om, at det, vi taler om, nemlig sex, det kan få folk til at komme ud af komfortzonen med deres meninger. Og det er jo ligegyldigt, om det er det blide sex, eller det hårde sex, eller det er jo ligesom politik og religion. Alle mennesker har en mening, ja, om tingene. Ja, og det var vi jo også inde på fra starten. Ja. Det her er et springfarligt emne, ja, og det er derfor, vi er gået i gang med det. Præcis. Der er brug for det. Ja. Og det er dagens emne også. Ja, godt. Let's do it. Yes. Check ud. Shit. Godt. Guddommelig sex. En podcast, der rykker. Jeg, Robert Lubarski, stiller spørgsmål til den universelle bevidsthed om kærlighed, lidenskab, samleje, orgasme, kys, onani, erotik, mænd, kvinder, kønsdele, nydelse, ekstase, magi. God dag, vi er den, der kaldes Merlin. Vi er ikke den Merlin, der er kendt fra historiebøgerne med ridden om det runde bord, men vi er en sammensluttet bevidsthedsgruppe, der arbejder med menneskeheden, angående at genfinde deres energi eller magi. Man kunne måske også snart tilføre sexlyst til vores introduktion, især i jeres programmer. Men da vi ikke er kun bevidsthed, så kommer vi også igennem til at besvare spørgsmålene ud fra en højere bevidsthed, i stedet for en fastlåst fysisk ramme, som der også lige er blevet talt om. Men sig endelig frem, og vi vil besvare det så konkret som muligt. Tusind tak, Merlin. Vi kunne jo godt tænke os, vi har været lidt ind over det før, men vi kunne godt tænke os at tale lidt om homoseksualitet. Så når jeg siger det, homoseksualitet, hvad er så det første, I som fra jeres råd godt kunne tænke jer at brede ud omkring det emne? Så vil vi gerne have definitionen på homoseksualitet. Homoseksualitet som at og det er jo det. Det kan jo være mange ting, men jeg tænker umiddelbart, at det er et gradspørgsmål. Men det at have lyst til, eller det er den ene side af det, have lyst til det samme køn, næste grad, kunne tænde på det samme køn, blive forelsket i det samme køn, føle, at man måske er i en, for nogen, en forkert krop, at, altså rent maskulin-feminint, at man måske er i en maskulin krop, men føler sig enormt feminin. Der er mange aspekter af det, der er mange grader af det.
lige præcis, og det er derfor, vi stiller spørgsmålet. Fordi du har homoseksualiteten, hvor det handler om dominans. At man skal dominere nogen. Og der er det især inden for mænd, at hvis du vælger at dominere en yngre mand, dreng, ved at bruge, misbruge ham seksuelt, så er du sat dig virkelig i dominans. Der er også homoseksualiteten i kærligheden, hvor det ikke omhandler, hvad det er for et køn, den anden er. Det handler om, hvem den anden er, hvor det kommer fra kærligheden. Og så er der jo også en vinkel, der hedder af, at du er usikker på dig selv, og derved ikke tør at stå ved dig selv i, hvem du er. Og så flakker man, og så vælger man at lade sig påføre alle de her elementer, der er i jeres samfund på nuværende tidspunkt. Og så er der jo også den helt store, hvor vi omtaler, at I er jo ikke jeres fysiske krop. I er jo meget mere end jeres fysiske krop. I er sjæle, der vælger at inkarnere. Og der er det, at når to sjæle genkender hinanden, altså fra tidligere inkarnationer og fra tidligere niveau, så handler det om, at man bare føler sig godt sammen. Og det handler ikke om, at man bliver forelsket. Det handler om, at man føler sig hjemme. Ja. Men det er et helt andet sted, hvor det er på sjæleplan. Og der er krop og udseende ligegyldigt, og alder også så fremdeles. Fordi I kommer jo også ind på et tidspunkt, der skal tale angående den store aldersforskel. Mm. Hvor tidligere var det tilladt, at mænd var sammen med kvinder i en meget yngre alder. Nu er I også kommet ind i det, der kaldes cougar, hvor det er omvendt, at kvinder vælger yngre mænd. Ja. Og der har du det også inden for, at når det er sjælen, der møder hinanden, så er man hjemme. Og så er det ligegyldigt, hvad rammerne er. Så når du taler om homoseksualitet, og vi skal ind over der, så bliver vi nødt til at definere, hvad for et spor går vi ned af, fordi ellers er der nogen, der får det galt i halsen ved at stå et andet spor og definere, det er mig, han taler om. Nej, det er de andre. Ja, spot on. Meget, meget, meget vigtigt, faktisk. Jeg synes, det kunne være lidt interessant at tale om den del af homoseksualitet til at starte med, som handler om, som også lidt tager udgangspunkt i mine egne oplevelser. Jeg har en følelse af, at vi er på vej som menneskehed til at integrere det maskuline og det feminine inde i os mere og mere. Og jeg har som mand, udover at jeg synes, det har været liderligt og så videre og så videre, spændende, så har jeg også på en eller anden måde haft lyst til at udforske det feminine i mig. Og der har jeg blandt andet brugt det at være det feminine over for en mand, sådan så jeg kunne ligesom være i de andre sko. Og så på den måde afsøgt det område. Tænker I, at det er en del af vores udvikling, eller som mennesker, eller hvor er I henne i forhold til det? Når vi taler om udvikling, så skal vi til at definere og passe på, hvad det er for en form for udvikling, vi taler om. Ja. Fordi hvis vi siger, at det er en udvikling, så mange, der gerne vil være spirituelle og selvindsigt, vælger lige pludselig at sex med deres eget køn. Ja, det er rigtigt. Det er ikke den form for udvikling, det handler om. Nej. Men det handler om, at der er rigtig mange mennesker, der er meget usikre på sig selv. Ja. Og derved, hvis du var 100% defineret i din maskulinitet, og var hjemme i din maskulinitet, som vi også har talt om tidligere, ja, så havde du ikke behov for at eksperimentere, for du vidste, hvad du var til og hvad du kunne. Men da du har en tendens til at føle, at det ikke er okay at være maskulin, og derved der mangler noget, så begynder du at søge efter det, der mangler. Og mange mennesker begynder at søge efter det, de mangler uden for sig selv, i stedet for inden i sig selv. Og der er det, at en af de ting, der er meget, meget væsentligt, og det er meget, meget vigtigt, at lytteren får fat i det her, det er, I er to køn. Ja. Rent fysiologisk er I et maskulin køn, manden, drengen, og et feminin køn, kvinden, pigen. Så er der en masse psykologiske, mentale årsager til, at man er noget imellem. Mm-hmm. Men fysiologisk, fysisk er der de to, medmindre der er det, man kan kalde en DNA-molekyl, der er sat sig, hvor du så er begge køn. Men det er meget, meget sjældent tilfælde. Og der er det, når vi så går ind og taler om, hvis du er bevidst om, du er mand, men du føler dig ikke tilpas som mand, du er mere tiltrukket af mænd end kvinder,
så skal man ind og finde ud af, hvad er grunden til denne tiltrækning? Mm-hmm. Og der ud af omkring 80% af dem, der vælger at prøve tingene, er det på baggrund af usikkerhed i ikke at være defineret i, hvem de er. Mm-hmm. Så er der de 10-15%, som der har været igennem alt i historien, hvor det er det, vi kalder kærlighed, hvor køn, alder, udseende ikke dømmer ind, men hvor det er et kald inden for sig selv. Og hvis vi bare tager den nymodende tid, der er på nuværende tidspunkt, så kvinderne er meget, meget, meget stærke. De er meget, meget, meget selvstændige. De skal kunne det hele selv. Fra tidligere, der skulle de sørge for, at hjemmet var godt, og da børnene blev opvokset og havde nogle kærlige rammer, og de lavede mad og sørgede for, at alting var godt. Lige pludselig så ændrede jeres økonomi, så kvinderne skulle ud og arbejde, for man kunne få det rigtige hjem til at hænge sammen. Mm-hmm. Men de blev stadigvæk bedt om at skulle sørge for alt det andet. Og der er det, at når man kommer ind i en inkarnation, så har man en pose energi, og det har man altså også i det, man kalder tid. I har 24 timer. Ja. Så hvis kvinden lige pludselig skal arbejde 8 timer og bruge 2 timer transport, plus tage sig af børn, plus tage der, så nedtoner de jo, nedprioriterer de måske den energi til sig selv. Og hvis de så også skal give sex til en og glemmer sig selv. Og derved så er kvinderne blevet meget, meget stærke, hvor mændene tidligere blev applaus eller anerkendt for meget mindre ting. I dag, før en mand skal anerkendes af en kvinde, så skal han være lidt mere end at bære skraldespanden ud. Det forstår jeg, og der er også mange mænd, der søger anerkendelse. Ja. Men hvordan leder I det hen til homoseksualitet? Det kommer vi nu. Tak. For der er det, at når en kvinde er så stærk, og ser manden, der hele tiden søger bekræftelse i, hvem han er, men han gør ikke noget, hun ikke selv kunne have gjort. Ja. Og der er det igen, hvis man kan gøre det selv hurtigere og nemmere, og få en anden en til at gøre det, og bruger meget mere tid på det, man så også skal anerkende dem. Så opgiver man meget hurtigt. Og derved så kvinderne har jo altid gerne vil have det, man kaldte en beskytter, en forsørger, en, der tog sig af, så hun kunne værne om sin familie. Og det ser hun ikke ret meget i mændene. Okay. Derved vælger hun en stærk kvinde. Og mændene, der søger denne anerkendelse, og ikke får den fra kvinden, fordi hun kan gøre det hurtigere og nemmere selv næsten, begynder at blive usikker om, er jeg tilstrækkelig, og så får de rejsningsproblemer, og føler ikke rigtigt, de kan slå til. Og så føler de sig mere tryg med en ligeværdig mand. Mm. Og så er det det, der sker desværre, at så er man ikke sammen på grund af kærlighed, men man er sammen på grund af tryghed, og på grund af, at jeg tør ikke at være den, jeg skulle være, så nu vælger jeg at være sammen med ligeværdige. Om det er så på grund af manglende styrke, eller for meget styrke, er irrelevant. Det forstår jeg. Og derved så er den homoseksualitet, eller pride, som I også kalder det, vokset utrolig meget op. Ja. Og blevet meget, meget mere generaliseret i, at det er normalt, at kvinder eller veninder er sammen. Ja. Men hvis vi går ind på det dybere plan om kærlighed, den der, hvor man bare ved, at jeg er hjemme, ja, så er det ikke den. Nej. Det er rigtig godt sagt. Men jeg havde heller ikke forventet andet. Men jeg tænker sådan her. Det er jo også meget nemmere for os mænd at have sex med mænd, fordi vi har den samme indgang. Det ser man jo også meget i det homoseksuelle miljø. I hvert fald nogle steder. Og jeg har selv oplevet det der med, at man jo ligesom bare ligesom kan gå i gang med sex. Man behøver ikke forspillet så videre, så videre. Det kan være nemt ligesom at være i den der kammerchuk seksuelle energi, hvor man ikke skal igennem den udfordring, som det feminine ligesom kalder på. Så man ligesom fri for den, fordi det er immer væk noget af en udfordring at gå ind i den feminine seksualitet for en mand. Og den cutter man ligesom af. Det er rigtigt nok, men til gengæld mangler man det jo så også. Ja. Fordi den feminine seksualitet er jo meget, nu skal vi passe på, at vi ikke gør det for opdelt, men den er meget nænsom, og den er meget rummelig, og den er meget empatisk. Der skal være mange elementer, og det er derfor, det kan blive besværligt for en mand, især når han ikke kan rumme sig selv, empati og passion for sig selv, så er det svært at gå ind i et fælles rum. Og der er det, som du så siger, jamen så er det jo bare noget fysisk, så er vi derover, hvor det gælder bare om at få en udløsning. Ja.
Og der er det jo, hvis vi taler om homoseksualitet mellem mænd, hvor det er for kærlighed, så er det jo ikke omhandlet bare at få en udløsning. Fordi de er lige så empatiske, de er lige så dybe og sanselige med massager og oplevelser og alt det. Ja, selvfølgelig. Og det er derved, hvor man skal se, hvor er man henne, hvad er det for en gruppering? For ja, hvis vi taler den sande kærlighed, så er den lige så dyb mellem to mænd, som det er mellem mand og kvinde, og mellem to kvinder. Ja, og i den sande kærlighed, der sker jo lige præcis det, som nogle gange vi synes er en udfordring, og det er, at vi kan røre hinanden på et dybere sted, end vi kan røre os selv. Ja. Og det er jo, men det er jo også udfordrende. Det er enormt udfordrende. Ja, især hvis man er i den kategori, hvor man ikke ved, hvad man selv er, så er det meget skræmmende, at der er lige pludselig en, der kommer ind og ser en, man ikke engang er klar over, man selv er. Ja, og så er det meget nemmere bare at, i stedet for at gå i dybden, fordi det er også noget mere, så skal man ind i nogle gamle sår og skyld og skam og så videre, så det er nemmere bare at have et spændingsfelt af seksuel liderlighed, man kan gå ind i. Præcis. Ja. Og det er jo også derfor, at hvis vi så tager den lidt videre, så er nogen inden for de her kredse, ikke hvor vi er ude at tale kærlighed, men de andre, ja, så bliver det også mere ekstremt. Mm-hmm. Så gælder det om at blive set, det bliver gældende om og der, og så kommer sadomasochismen ind også, og ja, alle mulige andre ting ind, fordi det skal vokse. For det er ikke nok at bare være sammen med en mand. Nå, nu skal jeg ud og være en rolle. Nu skal jeg ud og spille præcis nogle ting. Og så skal man være drag queen og så fremdeles hele vejen derud. Og så ændrer man sig, og lige pludselig så er der over i det, der hedder ladyboys, hvor man så vælger at få silikoneimplanter, så man prøver at ligne det andet køn. Men det kan jeg fuldstændig genkende til, at når jeg selv har været lidt afskrækket af at være sammen med, altså gå dybere med min partner, fordi seksualiteten også er blevet følsom, så det har nogle gange været nemmere at flygte ud i en seksuel spænding, så den spænding, den har jo ikke givet mig den omsorg og kærlighed, jeg havde brug for, så derfor havde jeg brug for ligesom at gøre den mere og mere ekstrem, for ligesom den kunne give mig det fix, jeg havde brug for. Præcis. Og der er det jo også, at herre og fru Danmark, eller herre og fru Skandinavien, eller herre og fru den vestlige verden, bringer alt for meget dagligdagsliv ind i seksualiteten. Det kunne I også lave et udsendelse om. Fordi nogle gange så gælder det om, at man godt må sige, skue fanden, når du irriterer mig. Mm. Men det betyder ikke, at jeg ikke har lyst til dig. Nej. Og det med, at man kan blive irriteret eller frustreret over økonomi, eller over arbejde, eller over svigerfamilien, og så skal det lige pludselig betyde, at nu har vi ikke sex, hvis jeg ytrer min mening. Og derved, så hvis man så på, at det seksuelle omhandler en rejse, ja, omhandler et eventyr, der præcis går væk fra dagligdagen. Så det er faktisk det, I også siger, det er, fordi vi er så begrænset af forskellige kulturelle og ting osv., og så den seksuelle rejse, vi kunne have i det forhold, om det nu er for de flestes vedkommende mand og kvinde, men egentlig også mand, mand, kvinde, kvinde. Fordi vi ikke går ind i det, så er det, vi hele tiden søger efter et eller andet, som kan fylde den her tomhed ud, som kommer af, at vi ikke går på det eventyr. Præcis. Det er den her tomhed, at man leder efter noget uden for sig, der skal fylde op. Ja. Fordi dem, der kommer ned som sjæls, hvor de genkender hinanden fra sjælsplan, eller hvor det er kærlighed, de har jo slet ikke de her samtaler. Nej. De er jo ikke i tvivl om deres seksualitet. Det er jo ikke noget, de prøver. Det er noget, de er. Ja. Og det er jo der, den store forskel er. At der er alt for mange omkring de der 80-85%, der prøver for at tilpasse sig og finde ud af, hvem er jeg? Ja. Fordi dem, der er 10-15%, der ved, de er i en forkert krop, eller den rigtige krop, fordi de skal erfare noget. Der er jo ikke noget, der er forkert. Der er ikke noget i universet, vi ser som fejl. Men de har ikke behov for at stå på en vogn og køre igennem byen og fortælle, jeg er til det samme køn. Nej. For dem er det deres sandhed, deres virkelighed. Og de har ikke behov for at promovere det, har behov for at gå og fortælle det. Lidt ligesom, der er jo ikke ret mange heteroseksuelle. Heteroseksuel, ja. Heteroseksuel hedder det. Ja. Der går rundt og fortæller, jeg har haft sex med en kvinde. Jeg har haft sex med min mand. Det forstår jeg godt. Det er den ene side af det, men der, ja, ligger vel også det i det, at det at give den side i sig selv et sprog, som har været undertrykt,
så ligger der vel også en glæde i, eller sådan en eller anden form for lyst til at frigive det lidt, og det er jo også med i den energi, som så for eksempel også kommer af, at man har de her sådan optog. Og ja. Men det handler om, det er en subkultur, du skal ind og se på. Og når vi taler om subkultur ude for os, om du er fodboldtilhænger, eller om du er religiøs, eller om du er med i en organiseret bandemiljø, så er det en subkultur, hvor du føler et fællesskab, ja, fordi du ikke hører til den brede. Ja, ja. Og der er det jo igen med, så er du inde og definerer, du bliver nødt til at promovere for at være med i denne her subkulturverden. Det er klart, men der ligger vel også en eller anden form for, jeg skal vel kalde det sådan en, fylde noget, et rum op i vores fællesskab, som jo er så fyldt med skyld og skam. Altså det er jo, tænk på, hvor mange steder i verden, hvis du rent faktisk bare prøver at udforske det, om det er med din partner, eller om det er dit eget lukkede rum, eller whatever, bare hele tanken om at skulle give sig selv lov til at være feminin som mand, eller få stukket noget op i numsen, eller whatever det er. Det er så tabuiseret, og nogle steder nærmest dødeligt. Ja, men der hvor det er dødeligt, det er jo der, det foregår mest. Fordi det er en undertrykt en, der man ikke vil anerkende det. Det er da klart. Fordi men lige meget, hvordan man ser, hvis du går helt tilbage til den græske kultur, der var det meget normalt, at mænd havde sex med drenge. Absolut, men det, jeg tænker vel, det er jo også derfor, fordi det er undertrykt i vores kultur, og vi nogle gange også får lyst til at bare råbe det til hele verden. Ja, men det handler ikke om sex. Det handler ikke om kærlighed. Jo, det kan godt handle om sex, men det handler ikke om kærlighed, vil vi definere det. Nej, nej, jeg forstår, hvad du... Det handler ikke om den respekt og den med, man har ubetinget kærlighed til et andet væsen. Det har man ikke behov for at stå og råbe. Nej, men hvordan vil I synes, for derfor, hvor I ser tingene, hvordan er den bedste måde, at vi på en eller anden måde skaber en verden, hvor vi kan være mere os selv i forhold til en kærlig, åbne, imødekommende seksualitet med alt, hvad den indebærer. Det er jo meget simpelt. Du har lige selv svaret på det. Det gælder om at være dig selv. Det gælder ikke om at være det, du føler, verden beder af dig. Mm. Det beder om, at du skal være tro ved dig selv. Ja. Der er nogle gange, lad os prøve at sige, nogle gange kan du godt håndtere at blive nusset og blive berørt, og alting er der. Og andre gange er det sådan lidt gå væk. Ja. Betyder det så, at du aldrig kan lide at blive nusset? Eller betyder det, at du vil nusses hele tiden? Nej, det er den givende situation, hvor du skal være nærværende i den enkelte situation og sige, er jeg der, hvor jeg kan slappe af ved at blive berørt og synes, det er dejligt? Ja. Eller er jeg et sted, hvor jeg har så meget stress, og er det, jeg har kørt så højt op i spændingsfeltet, energifeltet, det behøver ikke at være stress, det kan bare være energifeltet, at jeg næsten ikke kan håndtere at blive rørt? Mm. Og det er jo dermed, at hvis du er hjemme i dig og er bevidst om, hvor du er hele tiden, ja, så navigerer du efter dig og ikke det. Forestil dig, at du er et sted, hvor du bare er allergisk over for at blive rørt næsten, at det sidrer, og det når til næsten at blive for meget. Og så skal du være sammen med fem andre kvinder, der har lyst til at nusse dig over det hele. Det vil være næsten en straf. Jeg forstår det godt. Jeg forstår det godt. Men jeg tænker, at så det, I siger, det er, at hvis i stedet for at koncentrere sig meget, som hvordan verden ser det, så alt udspringer af, hvordan jeg har det med mig selv. Men hvordan skal et menneske, som føler sig enormt undertrykt i sin seksualitet i en eller anden lille by, hvor han ved, at hvis han træder ud i åbenhed omkring sin seksualitet, så bliver han højst sandsynligt stenet. Hvordan skal han forholde sig til disse ord? Ja, der er det jo væsentligt, at når du begynder at sige, at han er fortrængt, og han ikke kan komme ud med sin seksualitet, så er det meget væsentligt, at man går ind og siger, okay, hvis du er der, hvor du er undertrykt, hvorfor vælger du at lade din undertrykthed afspejle igennem din seksualitet? For det handler om det menneskelige plan, sjælen. Ikke? Og om du taler om at køre bil og sidde og råbe og give fingre, eller om du taler om sex, så er det en udløsning, det er en effekt af, at der er noget inde i dig, der ikke fungerer. Og vi kan godt forstå, at det her ikke handler om guddommelig sex, men det handler også om det guddommelige. Yeah. Og det guddommelige, det er dig, den sjælsenergi, den energi, du er. Og der er det bare, at nogle mennesker definerer sig selv via det her med sex. I stedet for at gå ind og sige, okay, hvorfor har jeg det på den måde? Har jeg fået lov til, hvis det er en dreng, at mærke mig selv? Har jeg fået lov til at udforske mig selv? Eller er jeg blevet bedt om, at det der, det var skamfuldt, det skal jeg ikke? Hvis du var kvinde eller pige, og synes, det var behageligt
at sidde hen over ryggen på sofaen, eller sidde lidt uroligt, og få at vide, lad være, det er griseri. Det forstår jeg. Så har du denne her skam. Og det foregår jo ikke fysisk, det foregår mentalt ja. Op i hovedet. Og der er det så, at det er nogle frø, der bliver plantet hos jer i en meget sårbar alder. Jo, men jeg bliver nødt til lige... Sex er jo også livsenergi. Det er jo også en manifestation af vores skaberkraft på en eller anden måde som menneske. Ja. Så hvis du skal være sådan helt konkret, og vi snakker om det her menneske, jeg lige beskrev lige før. Ja. Hvis vi skal være sådan helt mere nede sådan på jordplan, helt konkret, hvad skal det menneske så gøre? Man har den her indestængte skaberkraft, men man kan ikke komme ud med den. Hvad gør man? Jamen, der er det jo igen, når du stiller spørgsmålet på den måde, vil have direkte, så er der ingen løsning. Nej. Fordi du definerer jo, at hvis han går ud og viser, hvem han er, så vil han blive stenet. Ja. Og så er spørgsmålet, vil du have denne undertrykte seksuelle kraft og lade være med at udtrykke den, eller vil du blive stenet? Det er de option, du beder os om at svare på. Ja. Og det kan vi ikke svare på, fordi der er ikke noget guddommeligt i det, der er ikke noget kærlighed, der er ikke noget empati, der er ikke noget omsorg. Nej. Det handler bare om, at jeg ikke er god nok, og lige meget hvor jeg er, så bliver jeg straffet. Og det er der ikke kærlighed i. Nej. Så det spørgsmål kan vi ikke svare konkret ned på. Men det handler om, at hvis du går ud og vælger at udtrykke din seksualitet på grund af en undertrykkelse, så er det ikke kærlighed. Nej. Hvis du vælger at gå ud og sige, jeg synes, du har nogle lækre faste baller, og jeg er faktisk lidt mere til dig, end jeg er til de kvinder. Mm. Fordi jeg synes, du er dyb. Du er spændende, du er maskulin, og jeg kunne godt tænke mig at lære dig at kende. Så er det kærlighed. Ja. Og så er det, ja, når man er der, så bliver du nødt til at gå ud. Hvor mange gange har unge mænd ikke synes, at der var en kvinde, der så vildt godt ud, og bedt om at få lov til at danse eller et eller andet, og blevet afvist? Og det er jo så det med, at hvis du vælger at sige, jeg melder ud, jeg kan godt lide dig. Hvis du ikke kan lide mig, skal jeg ikke tage det personligt. Det er jo lidt ligesom... Hvis man skal tage, har du været ude at flyve? Ja. Godt. Har du fået tilbudt kaffe og te af stewardesserne nogle gange? Ja. Kan du forestille dig en stewardesse, der går ned igennem flyet og spørger, skal du have kaffe? Og folk siger nej tak, at hun skulle tage det personligt. Og så kommer den anden stewardesse, vil du have kaffe? Ja tak. Mm. Jeg er ikke god nok, for jeg serverer te. Ja. Det kan man godt se, det lyder ikke logisk, nej. Fordi så vil de ikke overleve livet. Men det er faktisk det, mennesker gør hele livet. De tilbyder sig selv. Og hvis der er så en person, der siger nej tak, ikke lige nu. Så tager de det personligt. Ja. Men du har også prøvet, når du har siddet flyet, og tænkt, nej, jeg har ikke lyst til noget at drikke nu. Og når de så kommer tilbage op gennem gangen, så tager du lige fat og siger, jamen, jeg kunne godt tænke mig alligevel. Og derved, hvis man tilbyder sig selv, og folk ikke er i det space, mm-hmm. ikke? Lad os sige, at man tilbød sig selv til en mand, og tænkte, nej, og der kommer så en afvisning, nej, det har jeg da ikke lyst til. Men du har sået nogle frø af, at du synes, han var sød, han var dejlig. Mm-hmm. Det betyder ikke, at de ikke kan gro. Og du kan komme igen om en måned og sige, jeg mener altså, at jeg er ret tiltrukket af dig. Okay, så lad os prøve. Jeg er helt med. Jeg er med. Så det er det her med ikke at tage ting personligt på det plan. Ja, det er en rigtig god ting lige at få grounded det, eller få forstået det. Der er en anden del af det her, som jeg synes er enormt interessant, og det er jo i hele lejen, som jeg også var lidt inde på omkring det, feminin og maskulin, hvor jeg også var inde på at fortælle, at jeg selv synes, at det har været enormt interessant at lege med det feminine. For eksempel tage noget undertøj på, som kvinder kan lide at have. Og selvom ens hjerne kan tænke, så er du nok forkert som mand at gøre det, og alligevel gjort husker det. Husker du at vokse ben? Det gjorde jeg så ikke. Okay, fordi det, så vil du højt sandsynligt synes ikke, det er sjovt at være kvindelig. Okay, men det her, det er ikke så meget det, jeg vil ind på. Jeg vil mere ind på, at ligesom tillade sig selv at forbinde mig med det feminine, også over for den kvinde, jeg er sammen med, så hun kan være i det maskuline, og hele den udforskning. Mener du, at vi tillader det for, eller mener I, at vi tillader det for let i vores heteroseksuelle forhold, og derfor også har en større lyst til nogle gange at udforske det samme køn? Jamen, ikke helt på samme måde. Fordi vi kunne godt tænke os at stille dig et spørgsmål, inden vi går videre ind i den der. Absolut. Hvorfor er det homoseksuelt-agtigt for en mand at synes, det er behageligt at få stimuleret prostatan? Nå, det er jo fordi, der ligger alle de kulturelle ting i forhold til det.
Okay. Når en mand beder om at få analsex med sin kvinde, tænker han så, nej, nu er jeg homoseksuelt? Det er der jo nogle mænd, der godt kan blive ramt af, men det er ikke så meget det, jeg vil ind på. Jeg vil hellere ind på, ikke så meget kun prostata, end jeg vil ind på hele energien, at få lov til at være en lille tigermis, der bliver taget. Være i den... Præcis, men hvis du allerede lige nu, og det er jo derfor, vi tager den nu, fordi hvis du gerne vil have din kæreste, kone til at tage en strap-on på, og vælge at stimulere dig, og du ligger i skam, fordi nej, det føles rart, men nej, det må jeg ikke, det er ikke, så udlever du det jo ikke, så du skal forbi din tankemæssige skam over at blive stimuleret i en af dine kropsåbninger. Absolut. Og der er det, at hvis du så kan gå hen og sige, det her handler ikke om, at jeg er til det andet køn, eller til det samme køn, eller hvad man kan, det handler om, at jeg kan lide at blive stimuleret. Ja. Og jeg kan lide at blive stimuleret på mange forskellige måder. Det forstår jeg. Så kan du gå ind og være den der lille mis, der ligger og spinder. Ja, og det er der mange og mænd, det der er så for. Ja, men der er også mange kvinder, der er et sted, hvor de vil miste respekten for dem. Fordi ikke, at de ikke har lyst til at give manden, hvad han ønsker sig, men for dem er det jo lige så grænseoverskridende, som det er for mange mænd mentalt. Det er sjovt, fordi jeg har slet ikke den opfattelse. Jeg har meget mere en opfattelse af, at kvinder faktisk synes, at det ville være så dejligt, hvis mænd inviterede derind. Jeg har slet ikke den opfattelse af, at kvinder ville miste lidt respekt for deres mand, fordi de var tillod det feminine. Nå, men det er ikke det feminine. Det er det med at blive taget. Ja. Det med at overgive sig. Ja. Og der, så skal du, når vi, nu taler vi altså om anal penetrering, så er det der, hvor man, fordi kvinden vil jo få det ud af det, at det er en magt. Vi snakker nu om, at det ikke er balanceret. Vi snakker om, det er et forhold, vi er et sted i forholdet. Ja, hvor, man er et sted i forholdet, hvor man gerne vil det, men det er stadigvæk de her rollemønstre, hvad I har fået ind som børn. Okay. Så vi er ikke et nærværende, kærligt sted, når vi taler om det her. Vi er i et forhold, hvor det er sådan mere, vi er i de gamle sådan... Jamen lad os prøve at tage eksemplet. Mens det foregår, er det fantastisk. Det er ren energi. Det føles rart. Ja. Nu sidder I så til julefrokosten, hvor at konen fortæller, hvordan hun smider dig hen over bordet og tager dig. Ja. Mens din mor og far lytter til det. Ja. Kommer der noget skam? Måske ikke ved dig, men ved nogen vil der gøre. Og det vil sige, at når ting bliver tabu, når ting bliver noget, man ikke har lyst til, andre skal vide noget om, så er der noget magt, når det er udført. Forstår du? Så hvis du gør noget, som du ikke ønsker bliver fortalt, og din partner har gjort det, så har hun noget magt i at kan fortælle det. Om hun gør det eller ikke gør det, så er det inde i dig noget skamfuldt. Er kvinden ikke meget, meget mere dyb og intelligent, end det, det I bringer frem her? Jo, men... Det handler om inde i dig. Jo, men du siger, at kvinden vil miste noget for manden. I siger, at kvinden vil miste noget for manden. Det forstår jeg simpelthen. I rollemønstrene. Ja. Men det er også derfor, at mænd ikke tør at gå ud på den vej. Jeg synes, jeg bliver meget mere maskulin ved at ture at være feminin. Ja. Og tværtimod mister ikke noget. Altså, jeg synes ikke, min kvinde mister noget for min maskulinitet. Nej, men så er det så, fordi I er der, hvor I er nogle terapeuter og inde og arbejde med tingene. Men hvis du tager herre og fru Danmark, og manden går hjem og hører her lørdag eftermiddag, så vil jeg gerne have, at du spænder den på, og så tager mig. Ja. Så kan det godt være, at der er nogen fru Danmark, der får noget galt i halsen. Ja, fordi de simpelthen ikke følelsesmæssigt er kommet, eller har bearbejdet sig frem til det niveau, eller det sted, eller hvad fanden vi skal kalde det. Så det bliver... Ja. Nå, du må regne med, fra at det omhandler det tabu, det er jo kun en vej, og der er ikke noget, der skal op, hvor noget skal ud, og det er jo noget med afføring og frikalier og alle de her ting, til at gå over og gøre det noget blidt, noget sensitivt og noget seksuelt. Ja. Det kræver altså en vej at gå. Ja, og det er først, når man har gået den vej, at man ikke går ind i det der magtspil. Ja. Og der må vi så bare sige, at hygiejnen ved mange mænd er ikke i det niveau, som kvinders er, desværre. Og der kræver det jo, at når man vælger at gå ind i de her ting, så skal du have en hygiejne. Ja, absolut. Men der vil jeg godt sige helt åbent, at jeg sørger altid for at rengøre mit røvhul, og det siger jeg bare fuldstændig ud nu, fordi jeg synes, det er så pisse vigtigt, og det er også en gammel daoistisk ting, at vi
Altså, vi børster vores tænder, vi gør alle mulige ting, men alligevel så plejer vi ikke vores numsehul. Det er sgu da mærkeligt. Præcis. Og så vil man gerne have, at nogen stikker næsen derind. Ja, hvad fanden tror vi? Ja. Yes. Men så vil jeg godt sige, selvom jeg så har en kvinde, som synes, det er interessant og dejligt, og vi har den her åbning om, at man kan gå ind i det, jeg kan gå ind i det feminine, hun kan gå ind i det maskuline osv., så er der jo alligevel en ting, som jeg synes, at i min udforskningsperiode som mand, jeg har fået ved at prøve at være sammen med en mand. Vil jeg kunne have fået det samme af hende, eller ligger der også noget i at udforske det samme køn? Der ligger selvfølgelig noget i at udforske det samme køn. Det er der ingen tvivl om. Men som vi også talte om sidst, det er jo det her med, at man skal passe på med ikke at gøre en drøm til virkelighed. Mm. Fordi at hvis, når du har været sammen med en mand, så er det jo ikke en drøm, så er det ikke en fantasi mere. Så er det virkelighed. Ja. Så ved du, hvad det er. Og hvis du ikke har psyken til at synes, at det var fantastisk, det var spændende at udfordre, ja, men du har en psyke, der gør det skamfuldt. Ja, så er det et problem. Så laver du endnu en kiste inde i dig, du skal bære på. Ja. Og derved, når man begynder at tale, og der har vi også været inde over, om det er parbytteri, eller om det er trekanter og alt det, så er det, når det først er indtruffet, så er det virkelighed. Og der skal man spørge sig selv, har jeg lyst til den virkelighed, eller vil jeg bare gerne have drømmen? For der er ingen tvivl om, at hvis du kan erfare tingene og holde fast i, at det var noget smukt og ikke skamfuldt, jamen så har du gjort dig en erfaring, der hedder, okay, er jeg biseksuel? Kan jeg begge ting? Eller jeg prøvede det, og det smagte okay, men nej, jeg er mere til kvinder. Så begynder du at finde ud af, hvem du mere er. Synes I, at vi måske burde som mennesker udforske det her med at være begge køn sammen, som hvis vi mærker det sådan i heteroseksuelle par? Jeg tænker også, der er så mange kvinder, der sådan har lyst til at være sammen med en kvinde, og nogle gange kunne det være interessant, at manden spillede kvinde, sådan, så ens kvinde kunne føle, hvordan den feminine side var osv. Altså, kunne det være godt for os måske at udforske det lidt mere? Det vi vil anbefale, hvis vi ser på det seksuelle, ja, det er, at man ikke begynder at kaste sig ud i ting, før man har lært at sige nej tak og stå ved sig selv. Meget vigtigt. Fordi det her, vi sidder og taler om, det er jo på baggrund af, at der er en seksualitet og der er en industri, ja, I kalder porno, der er eskaleret meget, meget voldsomt op. Ja. Og det er jo der, hvor hvis man ikke kan sige nej tak, så kører man med, og så er der den her usikkerhed. Jamen, alle mine veninder har været sammen med deres veninder, jeg har ikke. Mm. Nu er jeg udenfor. Så bliver det en mental ting, i stedet for en følelsesmæssig ting. Ja. Ja. Og det er der, vi skal have den ned i, og sørge for, at der er ikke noget skamfuldt i at være tiltrukket af sit eget køn, så længe det er følelser og kærlighed. Men hvis det er på grund af usikkerhed og manglende tilpasning, og det, ja, så anbefaler vi det ikke. Nej. Og der skal vi måske også være åbne for, at selvom vi så kan have den her følelse, så kan vi gå rigtig meget af vejen med den partner, vi har, selvom det er en mand. Han kan godt altså, jeg har jo nogle gange med min kæreste leget, at så var jeg lesbisk, og så var vi to lesbiske sammen. Og jeg synes faktisk, det virker. Ja. Og der er det jo igen med, hvis man ser på kvinder, igen skal vi passe på, at vi ikke generaliserer for meget, men de her kvinder, der vælger at være sammen med kvinder, så er det jo, fordi de synes måske, at mænd er lidt for huleagtige, dem de har været sammen med. Ja, lidt for hårde og kantede, ja, ikke? Lige præcis, lige på hårdt, i stedet for rør og alt det. Hvordan skal et bryst røre, hvis du ser på, hvor mange kirtler, der er inde i det feminine brystvæv? Ja. Og det gør bare ondt at få trykket i stykker og blive revet i. Det kræver noget opvarmning. Og det der med bare at ligge uden mål og bare nyde hinandens konturer og folder og alt, hvad der er. Præcis. Ja. Og det er jo der, I skal hen til. I skal hen til at synes, det er sjovt, det er spændende, det er et eventyr. I stedet for, det er noget, I kæmper med inde i jer selv. Ja. Jeg skal lige høre op som det sidste. Ja. Fordi det er jo blevet et lidt langt program. Kommer vi hen imod, som nogen spirituelle talere også har talt lidt ind i igennem tiderne, er vi på vej ind i en mere sådan opløsning af kønnene? Er det også derfor, vi udforsker det her? Eller hvad tænker I? Vi siger stadigvæk nej, fordi det er genereret til at ødelægge familiestrukturen og forplantningen. At forstå, når man når ind i det her med, at
være åndelig bevidst og være bevidst om sin dualitet og sin sjæls energi, så er det rigtigt, så er det ikke så vigtigt, om det er en mand eller en kvinde. Nej. Så har man det godt med dem, man omgås med. Ja. Og der er det igen, der taler vi også om seksualitet på et helt andet niveau af følelser og nærvær end behov og begær. Mm. Og det vil sige, at når man kommer derop, hvor det seksuelle bliver en ceremoni, og hvem man så løfter denne energi med, er ikke så væsentligt. Nej. Og jeget er ikke så vigtigt. Jeg får udløsning, jeg får, jeg skal gøre, jeg skal være. Den er der ikke på det tidspunkt. Der er der bare energifeltet. Mm. Og det er der, hvor man skal huske på, at så længe du vælger at være ansvarlig for din kones orgasme, du vælger at skal være ansvarlig for din udløsning som mand og alle de her ting, og du ikke tillader at lade hende være ansvarlig for sig selv, yeah, og du skal være ansvarlig for dig. Så på et energimæssigt plan får vi en større sammensmeltning, men vi skal stadig kunne forplante os, og derfor bliver det stadig vigtigt, at der er en vagina og en penis, som kan trænge ind i hinanden, forplante sig sådan, så at vi kan fortsætte med at være en art. Ja. Men om ikke andet, så kan I altid gøre det kemisk i laboratorier. Men igen, så er det det her med, at to sjæle i hver deres krop, en feminin og en maskulin, der går sammen af dyb kærlighed og dyb nærvær og skaber det her barn med det bedste fra dem begge to. Og de begge to elsker det her barn. Det vil man ikke gå væk fra. Der er jo ikke en større kærlighed end den kærlighed, et lille barn giver til sin mor. Den nærvær, den tilstedeværelse. Og det er jo også der, hvor manden nogle gange føler, at han bliver overset, når den kærlighed kommer ind. Ja. Og det skal man blive ved med at holde fast i. Ja. Der, hvor sjælen ikke er blevet begrænset endnu, hvor den er i en biomasse og bare ser på sine forældre som det mest guddommelige. Mm. Det vil vi ønske, I alle sammen kunne huske hver dag. Og derved vil I ikke have et lavt selvværd. Nej, og vi vil ikke have så mange udfordringer på planeten Jorden. Præcis. Tusind tak for i dag. Vi takker for lydhørhed. Det blev et lidt længere program end de andre. Vi er oppe på 40 minutter. Ja. Men der var også meget, vi blev nødt til ligesom at... Men det var fandme interessant. Okay. Virkelig, virkelig fedt. Ja. Jeg har fuld tillid til dig, at jeg kommer ud af min bekvemmelighed, når jeg lytter til det. Det er godt. Men, det er godt. Jeg har fuld tillid til dig. Det er godt. Ja. Det er fedt. Så tak for i dag. Ja, tak for i dag. Det var sgu fedt. Ja. Så kære lyttere, nu skal vi jo snart til et nyt emne. Vi skal kaste os ud i emnet kvinder. Og jeg er næsten overbevist om, at det må absolut fylde flere programmer end det om mænd, fordi kvinder er noget af et mysterium. Så derfor, lyt med næste gang.